Det er syre på noget læder. Sadel. Gammel sadelmager. Okay. Det ser ikke helt nemt ud, det der. Jo, det er ikke så nemt. Så vanskeligt. Hvad er det præcis, du laver lige der? Det er randen til et skødeskin. Som jeg bruger, når jeg skoer mine heste. Ah, så er det et smeden herpå? Ja, lige nøjagtigt. Okay. Men førhen lavede man alt det, du har derovre i hånden? Ja. Det er ikke flere end det er noget, jeg har lavet. Så. Det er noget, du har lavet? Ja. Hold da op. Det ser jeg gøre hver aften, eller hver onsdag aften. Okay. Hele vinteren igennem. Vi har sådan en lille syklub, så nej. Hvad med den tråd, du syr med? Er den speciel? Nej, den er ikke mere speciel. Det er... I gamle dage, der syr med hørgarn, og så vokser dem selv, men i dag køber vi dem, de er vokser. Okay, der er simpelthen voks på dem, ja. Så det skyer. Og de er lidt mere konstant og regelmæssigt. De springer ikke så nemt som de gamle hørtråde. De gamle hørtråde, der havde man jo dem slev man selv med for at bejse dem. Eller. Ja. Okay. Og det er det, jeg gør på læder af kanten og læder af kantskår. Så bliver de smurt ind i voks, eller bej er det. Ja. Man skal simpelthen køre dem varme, fordi så bliver kanterne så dejligt bløde, og så slider det ikke på kanterne. Ja, det kan jeg godt mærke. Okay.